Sådan. Første hjemmekamp i den her sæson mundede også ud i den første sejr i 2026-2027 sæsonen. Brøndby slår Viborg 1-0 på et mål af vores nye indkøb Ulti Hyseni. Det er sådan, jeg har hørt, at man udtaler hans navn. Vi kigger på sejren over Viborg, og hvem der ellers gjorde det fremragende i den her kamp. Ja, statistikkerne. Det er alligevel en lille smule overraskende, fordi at jeg synes egentlig, at Brøndby, vi sidder jo sådan set meget på spillet i løbet af den kamp, men vi har godt nok også store problemer med at ramme hinanden i ny og næ. Jeg synes, første halvleg har Brøndby virkelig store problemer, specielt nede for bagkæden, med at ramme en gul. Binks, Van Leberge, Mats Køllert havde heller ikke en særlig god dag på kontoret. Det er noget, som der bekymrer mig, selvom vi vinder den her kamp. Vi giver selvfølgelig også en del chancer væk. De rammer stolpen et par gange. Pence har en kongeredning. Men der er simpelthen stadig huller i osten nede i det forsvar, og det er klart vores svaghed lige pt. Noget, som jeg synes til gengæld er vores styrke, det er ham her. Bartosz Slisz. Han er fremragende. Han løber, og han kommer i vejen, og det er meget det samme, som jeg sagde sidste uge efter AGF-kampen. Han er så vigtig for os, og han betyder så meget for vores spil, og det er dejligt at se, at han er begyndt at boldre sig en lille smule på midtbanen, synes jeg, og en, der hjælper ham med det, en, der virkelig også gjorde det godt i går, ham her, Max Ejdom. De to på midtbanen, det synes jeg virkelig ser lovende ud. Det er dejligt at se. Jeg synes, i anden halvleg, der spiller Max Ejdom så virkelig op. Han kommer lidt længere frem på banen, kommer ind i nogle af de her mellemrum, som er det, som er en af hans spidskompetencer. Lad Slisz ligge lidt længere tilbage på banen. Man kan godt se, der er den her opdeling, når Brøndby er i boldbesiddelse i forhold til Max Ejdom. Han skal ligge lidt længere frem på den her 8'er-position. Og så ligger Slisz nede på 6'eren og fordeler spillet ud til højre og venstre. Og jeg synes sådan set, at det fungerede rigtig fint i går. Der er selvfølgelig, det er jo en arbejdsproces, det kan man stadig godt se. Første halvleg er et billede på det, synes jeg. Det er det jo egentlig både i AGF-kampen, men også den her hjemmekamp mod Viborg. Hvor man godt kan se, at de første 45 minutter, der er vi sgu lidt låste i vores spil, synes jeg. Jeg får sådan nogle flashbacks, hvor jeg tænker, shit, det ligner sgu noget Steve Cooper-show, det her. Men heldigvis, så synes jeg, at de to anden halvleje, vi har spillet indtil videre i sæsonen, har bevist, at der er noget mere i os, end bare at spille bolden sidelæns i 45 minutter. Så har vi jo selvfølgelig vores nye indkøb, Ulti Hyseni, som kommer på banen efter små 70 minutter. Og han kommer jo ind og scorer det afgørende mål. Det må simpelthen kilde alle de rigtige steder for sådan en 19-årig knægt, der kom ind på et stadion, hvor der sidder 3-24.000 Brøndby-fans, og så afgør kampen i sin hjemmebanedebut. Det må være fedt, og det var i hvert fald fedt for os op på lægterne, for hold da op. Det var noget af en forløsning, da han hættede den ind, og det var lige så, vi sad og skreg, han allerede var alle pengene værd, ikke? Men det var en rigtig god indsats, og jeg synes egentlig, jeg talte jo om transferen i sidste uge, hvor at nogle af de ting, som jeg nævnte, jeg rigtig godt kunne lide ved Hyseni, det var blandt andet, at han ikke er bange for at tage arbejdshandskerne på. Og det synes jeg jo sådan set bliver vist meget godt. Noget af det første, han gør, det er at jage en eller anden håbløs bold ud ved sidelinjen og kaste sig ned i en tackling og holde bolden i spil. Det er dejligt, det er fremragende, og jeg er meget begejstret for vores Hyseni-køb. Jeg tror, at det kan blive en rigtig darling for os. Det håber jeg, det gør. Jeg håber, han bliver ved med at have en indflydelse på vores spil og være kampafgørende. Jeg synes helt klart godt, at man kunne se, at der er fodbold i den her knægt. Så det var rigtig dejligt. Lad os, inden vi lige runder spillerunden af, så lad os lige kigge lidt på, hvordan at det har set ud i nogle af de andre kampe. Her er resultaterne fra anden spillerunde. Vi havde de forsvarende mestre, som endnu en gang efter, det skal selvfølgelig lige nævnes, efter et rigtig flot europæisk resultat, hvor de slog Neller, og der han strenge ud efter at have tabt 4-1 i den første, så synes jeg 2-2 på udebane mod Lyngby
på papiret så ser det jo en lille smule sløjt ud, når man er de forsvarende mester, men vi må også være ærlige og sige, at AGF's trup er virkelig tynd, og det her med at skulle spille 2-3 turneringer, det tror jeg ikke er noget, de holder til i længden. De får så point med stadig, og det er jo, hvad det er. Men jeg tror ikke, det er noget, der bliver ved. Nordsjælland henter sejren i sidste sekund mod Randers. FC Midtjylland vinder igen mod Horsens, som vi skal spille mod næste kamp. Det kan godt blive interessant at se, hvordan vi begærter os mod sådan et langt mere fysisk mejetærsklerhold, som jeg også har døbt sådan et hold før. Vi slog selvfølgelig Viborg på hjemmebane, og de unævnlige vinder over i Silkeborg. Og så i dag, der har vi OB mod Sønderjyske. Ikke noget, som rigtig betyder noget for os lige pt. Det vigtigste er selvfølgelig, at Brøndby de vinder, og det gjorde vi. Så nu ser vi frem til en uge her, hvor at Hyseni kan træne sig endnu mere ind i truppen, få nogle bedre forbindelser med sine holdkammerater, og så lad os få 3 point i Horsens, når vi når dertil. Husk at like og subscribe til kanalen, hvis du godt kan lide det her Brøndby-indhold, fordi der bliver uploadet 2, 3, 4 gange i løbet af sådan en uge, så like, subscribe, skriv en kommentar til mig, hvor glad fra 1 til 7 på Hyseni-skalaen var du, da han scorede. Og ellers så ses vi næste gang. Tak fordi du så med.